forpulet lorte Harpix 3. Fuck. Der er sikkert nogen, der på et tidspunkt der ser den her film her, hvor jeg står og saver det her. Og så har de sikkert helt vildt travlt med det forkert, det jeg gør. Og til jer vil jeg bare sige, luk røven. Tak. Det her, det er en... Sådan skal du ikke gøre det. Altså, der er bare de her fucking... lorte... træ, der ikke gider. Det her, det er en ventepind.